Jeg har ikke sagt noget efter kampen. Jeg udtalte mig lidt kraftigt i pausen, hvor jeg mener, at vi ikke var engageret nok. Hvorfor har du ikke sagt noget til dem efter kampen? Ja, men jeg synes nu, når man får et mål mod sig på overtid, så tror jeg nok det bedste, at man tiger stille en time over. Hvorfor? Hvad er det for følelser, der er der lige nu? Altså, vi snakker om, at det her det er bare en kamp, som I ikke må tage. Ja. Det ender I med at gøre. Ja. Hvad tænker du? Jamen, vi er meget. Lige nu er vi selvfølgelig meget, meget, meget skuffet. Og også en lille smule irriteret på, at vi endnu en gang kan præstere en kamp på det her niveau. Og det går selvsagt ikke i længden. Et lidt kildent spørgsmål her, Tom Køhler. Du har sådan flere gange leget lidt med tanken om, simpelthen det blev for meget, om du skulle trække dig tilbage, eller andre kom til. Hvor langt er du fra at trække stikket her? Ja, men det er ikke sådan, at vi... Det er ikke overvejet lige nu. Altså, alt det der, det er noget ledelsen må tage sig af. Vi møder i morgen til træning, og så går vi det her igennem, og så ser vi, hvad vi kommer frem til. Men Tom, det vi snakker meget om her i studiet, det er, at I spiller meget primitivt. Jeg hører flere tilskuere på vejen sige, at det er en rigtig lortekamp for jeres hold i dag. Er du enig i det? Ja. Hvordan kan det ske på hjemmebane mod en oprykker, som ligger på en bundplacering? Ja, det er et godt spørgsmål. Vores intentioner var selvfølgelig at spille med fire offensive spillere, og så især Thomas Rasmussen, som overlapper på venstrekanten, og så kom ind i boksen og få lagt noget pres på, men det lykkedes jo delvis, vil jeg sige, kan man sige. Først i starten af kampen kommer Thomas igennem nogle gange, og vi får lidt, men langsomt, men så jeg glider det ud, og det bliver los. Allersidste ting her, inden jeg siger farvel til dig. Vi snakker om her, hvad skal du gøre nu, Tom? Ja, nu skal vi jo træne morgen tidlig kl. 10, og så må vi evaluere på det her, og så må vi se, hvad der sker. Godt. Jamen, jeg skal lige sige, vi når ikke karaktererne til Brøndby her. Dem lægger vi i stedet for på vores hjemmeside viasatsport.com. Og så skal jeg lige sige, at der er desværre slagsmål uden for en stadion her. Men ingen reporter derude lige nu. Men der er altså godt gang i den. Det bliver vi desværre også nødt til at følge op på senere. Men jeg skal også sige farvel nu her. Vores tid er løbet fra os. I kan læse meget mere på vores hjemmeside viasatsport.com. Og så kan I naturligvis også få flere reaktioner her fra Brøndby-lejren i vores program i morgen. Vi starter allerede fra kl. 17, når vi viser FC Midtjylland mod FC København. Og så naturligvis også onside bagefter med Camilla Martin og Jakob. 0-1 blev det til AGF her. Meget, meget dyster stemning på lægterne. Brøndby 1. division, pibekoncerter, det hele blev der herfra. Det er slutreplikken. Brøndby taber 0-1 til AGF.